Mit navn er Sif fra Lenoras Assistance. Her der hjælper jeg pårørende til ældre med at komme i ældrebolig eller plejebolig, eller jeg hjælper med ledsagelse eller andre af livets små udfordringer, der kan være, når vi bliver ældre. Jeg har været selvstændig i cirka 2,5 år nu, og i meget af den tid har jeg brugt på at søge for at finde ud af, hvordan kommer jeg bedst ud over rampen med min virksomhed. Jeg har købt ind på et forløb her, jeg har købt ind på et andet forløb her, så har jeg taget nogle gratis forløb, så har jeg fulgt de forskellige ting om. Du kan bare lave organiske opslag, du kan bare gøre sådan, du kan bare gøre sådan. Men jeg kan godt mærke, at det blev jeg lidt træt af, og jeg synes jeg var frustreret, jeg var lidt ked af det, for jeg synes det var svært at finde ud af, hvordan jeg egentlig skulle komme videre med min virksomhed. Og jeg har kastet så mange penge ud på alt fra Facebook-annoncering til Google Ads til, ja, you name it. Så vil skæbnen, at jeg løber ind i Money for Maxat, og her der møder jeg et menneske, som virkelig brænder for sin virksomhed, og er så autentisk på rigtig på alle områder, ikke mange områder, jeg vil sige mange områder, men alle områder. Og her har jeg faktisk lært at lave blogindlæg nu, og jeg har lært om lead magnets og SEO-optimering. Noget af det er jeg blevet lært op i, fordi jeg havde et behov for selv at kan kunne. Andre ting har jeg hen ad vejen bedt hende om at sige, har jeg udliciteret og så sagt, vil du ikke godt være sød at lave de her ting for mig. Og jeg kan kun sige én ting. Jeg har aldrig med alt, hvad jeg har købt ind tidligere, oplevet min rangering ude på Google være så høj, som den er nu. Og det kan jeg så takke det for, at jeg har lært at lave blogindlæg. Og det kan jeg bare sige, do it, og lær det nu på den rigtige måde fra starten af. Fordi hvad det ikke har kostet mig undervejs med alt muligt, ja, det kan ikke nævnes. Så jeg vil herfra bare give mine varmeste anbefalinger til Maxat.